Ståle, Andreas Bjelland er blevet hentet til FC København. Hvorfor? Det er fordi vi får en god spiller, vi får en lederskikkelse, vi får en sterk personlighet som har skandinaviske gener. Vi vet at vi har sikret oss en kontinuitet over et stykke tid, så det er vi tilfreds med. Hvad ser du Andreas bidrag med her i klubben, både på banen, men også udenfor? Nej, på banen så kender vel alle Andreas som en driftsikker spiller, som har en meget følsom venstre fot, god til at forsvare boksen, stor spillerforståelse. Men utenfor banen så kan han tilføre oss robusthet der også, pondus, en personlighet. Som nå velger at give sine sidste bedste år til FC København. Kan du sige lidt om arbejdet med at få ham her til klubben? Det er en rigtig stor spiller, vi henter. Ja, det har været et langt, sejt træk, det må jeg sige, fordi at vi havde nok ikke hentet en midtstopper til klubben, og hvis ikke det havde været en type, som vi vidste kunne bidra både på og utenfor banen. Det gør, at vi er enormt konkurrencedygtige på den position. Var ganske langt tilbage før vi havde fire af det kalibre vi har nu. Men vi gør det fordi at vi ved at her kan vi få noget både på og utenfor banen som gør at FCK kan sikre sig den kontinuitet vi trænger. Nu ligger vi lige op og ned af en sæsonstart. Hvordan ser du truppen som den er nu? Den ser jeg som meget konkurrencedygtig, og vi er tilfredse. Vi har haft en lidt, skal vi sige, mildt sagt udfordrende tid i forhold til den forvaltsposition, i forhold til det, som skedde både med Pirus og Jonas, og det salget til Santa, men Andreas skal ikke spille forvalt. Hvad er målsætningen med Bjelland på holdet også nu? Den er akkurat det samme med Bjelland på holdet, og det er at vinde.